Hej, mit navn er Nana Fick, og jeg vil lige lave en gennemgang af, hvad jeg ser i indeksene her i løbet af det næste stykke tid. Det vi har her, det er DAX, og vi kommer lige til at vende FTSE og så de tre store amerikanske indeks. Det vi har i den uge, der kommer nu her, det er, at vi har FOMC-møde i USA. Og det er, lad os lige gå over på, vi kan tage DAO her. FOMC-møde i USA, og det vi kommer til at kigge på, det er rente, og det er inflation. Renten er Fed allerede kommet ud og har sagt, at den kommer ikke til at stige, og så vidt jeg ved, så er det i hvert fald i et år, eller frem til 2022, at renten kommer til at være, hvor den er, så det bliver der ikke pillet ved. Det er jo godt for business, og det gør, at det er billigt at låne penge, og så videre, så derfor så er det sådan noget, der får markederne til at stige. Det er sådan set allerede meldt ud. Det vi nu kigger på, det er inflationen, hvor at Fed er interesseret i at holde inflationen stringent på 2%, så vil man nok mere gå ind i en politik, hvor man faktisk gør det muligt, eller vil acceptere, at inflationen den kommer til at stå og svinge mere rundt om 2%. Fordi man vil styrke økonomien, og man vil få økonomien på fode igen, og det er sådan set vigtigere, end at have et rigidt mål, der hedder 2% inflation. Så det er nok det, der kommer til at ske. Og derudover så har vi et præsidentvalg, der kommer i november, så der er under 2 måneder til, og nu har vi set nogle korrektioner i markedet nu her. Og umiddelbart så tænker jeg, at det vi kommer til at se det næste stykke tid, det er, at vi får priset et præsidentvalg ind i indeksene. Lige nu der fører Biden, så vidt jeg ved, og jeg kan jo ikke sige, hvad der sker, det er ikke 100% sikkert, men jeg kunne da godt forestille mig, at hvis Biden han går hen og vinder valget, så vil vi umiddelbart se et fald i markederne, eller også så vil vi se et fald i markederne op til, indtil vi ved præcis, hvad det er, der sker. Så. Men det jeg også lægger mærke til, det er, at det her det er Dow-indekset, det her det er teknologi-indekset, det er alt sammen daglige grafer det her, det her det er S&P 500, det er DAX, og det er FTSE. Og FTSE ser meget anderledes ud end de andre indeks. Altså hvor de andre indeks de ligger oppe enten omkring eller over all time high, så er det engelske FTSE indeks slet ikke fuldt med op overhovedet. Og det vi faktisk ser her, det er tilbage fra juni måned, der begynder vi at se et fald i FTSE. Og vi har England, der er i gang med en Brexit, og det bliver en hård Brexit, der kommer lige om lidt. Og det skaber selvfølgelig noget uforudsigelighed omkring, hvordan vil det påvirke virksomhederne, hvordan vil det påvirke indtjeningsevnen. Når vi snakker aktier og aktieindeks, så drejer det ene og alene sig om, i hvilken grad kan investorer få forrentet deres kapital ved at have den stående i de forskellige virksomheder. Så det er det, vi skal tænke på. Vi skal ikke tænke så meget på, hvad der virker logisk eller ikke virker logisk, eller tingene er i røre, eller hvad det nu er. Vi skal tænke på, i hvilken grad er det muligt at få forrentet sin kapital, og det kan vi aflæse i markederne. Så FTSE er i en nedadgående, en svagt nedadgående, rimelig meget sidelæns bevægelse, og de andre de er faktisk i en opadgående bevægelse. DAX er den, der igennem den korrektion, vi har set i USA, rent faktisk har holdt sig mest oppe, men DAX er også det indeks, der har fulgt mindst med. Altså DAX har haft en lang periode, hvor vi ikke rigtig kom med op, hvor de amerikanske indeks kom op. Og det vi rigtig mange gange ser over tid, det er, at der er sådan en elastik effekt imellem de forskellige indeks. Så hvis nogen er steget på et tidspunkt, jamen, så vil det resultere i, at de begynder måske at falde på et tidspunkt, hvor dem, der ikke er steget med i samme grad, de vil se få stigningerne på et senere tidspunkt. Det er ikke en en-til-en bevægelse, men det er sådan en elastik, der er i markederne. Så DAX er faktisk på vej op, og hvis jeg tager og tegner en trendlinje her, så har vi stigende bunden, og hvis vi tegner den ved toppene også, så ser vi sådan en indsnævring her, men helt klart en opadgående indsnævring. Så lige nu der ligger vi inde i det her, som også er noget et range-miljø, og det kan man handle inde i det og sige, at jeg handler en range, så jeg køber i bunden og sælger på toppen, eller også kan vi vente på, at vi enten bryder ud over eller under denne her, for at se en anden retning. Så har vi med US 500, og det jeg kigger på, når vi har US 500, det er, altså jeg er sådan set ikke super bekymret for et fald, fordi jeg har slet ikke set nok svaghed i markedet til et fald, men det jeg ser, det er en korrektion. Og den korrektion, vi havde her tilbage i juni, den tager jeg, og så lægger jeg den her op,
og den er fuldstændig identisk med den korrektion, vi har haft her. Så længe det her er tilfældet, og vi begynder at gå op, jamen så vil jeg stadigvæk være køber i det her marked. Vi er gået over all time high, og det vil skabe noget volatilitet. Så har vi Dow Jones-indekset, og jeg laver fuldstændig samme. Den bevægelse der, den korrektion vi har der, der tager jeg størrelsen på den. Jeg skal lige have den til, og så tager jeg den her op. Skal jeg altså lige have det til at passe der, og den går dertil, sådan. Så tager jeg den her op, og den bevægelse, det er fuldstændig den samme. Så længe det er det her, vi ser, så er jeg ikke inde i en short mode endnu. Jeg kigger stadigvæk også her på, at vi er her i en opadgående bevægelse. Der, og den holder vi os sådan set stadigvæk over. Så for mig er der ikke nogen ko på isen. Det betyder ikke, at jeg synes, det er nemt at handle, når vi har de her sådan dage med ekstrem volatilitet. Jeg synes, det er mega svært at sidde i et marked, der rykker 1100 point ned på en dag. Altså det er meget. Det er meget at tage i sin position, hvis man for eksempel sidder og er lang eller prøver at købe op i det her. Altså jeg har prøvet at købe op i det her på vej ned. Det skal slet ikke være nogen hemmelighed overhovedet. Fordi for mig er det her marked stadigvæk på vej opad. Så har vi FTSE-indekset og tech-indekset, US tech-indekset, og vi har jo taget en ekstrem stigning her. Altså, vi kigger tilbage på februar, der lå vi i 9.700, og så gik vi fra februar til august, slutningen af august, op til 12.000. Altså, det er en gigastigning, og sådan en stigning, den vil alt andet lige skabe noget korrektion på et eller andet tidspunkt. Altså, priserne skal lige rette sig ind, og alle skal lige være med. Så det her indeks er faktisk det eneste indeks, jeg ser, der går ud under den trendlinje, der har været. Vi er ikke engang nede i nærheden af den top, vi tog ud på det her tidspunkt. Så ja, det er et stort fald, men det er ikke så underligt. Altså det her, det er et climax, det jeg ser i den sidste bevægelse her. Vi er gået ned under den trendlinje her, men vi har ikke formået efter faldet og sælge lavere ned. Så der er noget svaghed her, men der er slet ikke nok svaghed til, at jeg går ind og er short biased på det her marked overhovedet. Så hvis vi begynder at tage de trendlinjer, jeg har tegnet ind her, og begynder at handle massivt under dem, så skifter jeg holdning til markedet. Men indtil da, der har vi nogle korrektioner, og vi har faktisk nogle korrektioner, som passer fuldstændig med de korrektioner, vi har haft tidligere. Jeg håber, at det kan hjælpe jer, og en ting, der er mega vigtig, og det er altid mega vigtigt, det kan godt være, at jeg ser, at markederne stadigvæk er lange, og ikke har vant til at være kort markederne på den længere bane. Men hvis markederne pludselig vender rundt og begynder at vise mig noget andet, så er jeg lynhurtig til at skifte holdning. Så lad være med at gå ind og holde for rigidt fast i det, og tænke, det er bare sådan her, det er, og nu kører jeg efter det næste halve år. Fordi om en uge kan tingene se fuldstændig anderledes ud. Så hold øje med markederne, og bliv gode til at læse, hvad det er, markederne fortæller jer. Det er efter min overbevisning den bedste måde til at tjene gode penge. Hej!